Jeg vil lige prøve at gennemgå, hvordan man kunne løse den her opgave. Jeg har været inde i et lister- og regneark-applikation og indtastet de data, som der bliver givet i opgaven. Så vi har timer her, timer efter første måling i den første kolonne, og alkoholpromille, der blev målt i den anden kolonne. Og nu vil jeg prøve at tegne punkterne her. Så går jeg ind og splitter lige vinduet, så der bliver plads til diagrammer og statistik. Og så er punkterne sat lidt tilfældigt ind her. Jeg skal lige vælge, hvad der skal være på x-aksen. Det skal være timer. Og på y-aksen skal vi have alkoholpromillen. Sådan. Og så kan jeg lige prøve at se lidt på mine data, hvordan de ligger. Det ser ikke helt skævt ud, at de ligger næsten på en ret linje. Så nu kan jeg jo få prøvet at tegne den bedste rette linje ind. Og det gør jeg her i. Jeg skal lige sørge for at være inde i den her i det her vindue, og så undersøge data, regression, og så vis lineær regression. Der er to lineære regressioner. Det er sådan set ligegyldigt, hvad for en man vælger. Nu tager jeg den, der hedder mx plus b. Sådan, og jeg kan se, at regressionen har fundet den her forskrift frem. Y lige med, eller f af x kunne vi også kalde det, f af x lige med minus 0,16 gange x plus 2,09. Så det er sådan set min model for udviklingen i den her persons alkoholpromille. Så nu er jeg sådan set færdig, men jeg vil lige prøve at vise nogle flere ting, man kan lave. Man kan jo for eksempel også få vist residualerne. Jeg går ind her i undersøg data. Og så går jeg ned i residualer og vis residual plot. Sådan, det kommer nedenunder her. Og så kan jeg se, at de fire punkter, nu er det jo ikke så mange punkter, de ser ud til at fordele sig nogenlunde tilfældigt omkring linjen. Så på den led er der ikke så meget at sige modellen på. Og så er jeg jo for så vidt færdig. Men jeg vil lige vise, hvordan man kan gøre det her på en lidt anden måde, som kan være smart, når man skal aflevere opgaver i lineær regression. Så jeg har lige forberedt en anden opgave her med de samme data, hvor jeg igen splitter op og indsætter denne her gang en noter-applikation. Og så kan jeg jo skrive noget tekst, og det er jo vigtigt at have med i sin besvarelse, hvis det var en afleveringsopgave i hvert fald. Sådan, så har jeg lige fået skrevet lidt tekst, så vi kan se, hvad det handler om. Og nu vil jeg så gerne have min funktion f af x her. Og jeg kan gå ind i regneark-applikationen her, og der kan jeg nemlig også få min regression frem. Altså jeg kan få beregnet f af x. Så jeg går ind her, og så går jeg ind i værktøjskassen. Og så i stedet for at gå ind i data, så går jeg ind i statistik og statistiske beregninger. Hvorfor vil den ikke? Prøv lige igen ind i statistik, statistiske beregninger og så lineær regression. Igen, der er to forskellige, og det er for så vidt ligegyldigt, hvad for en man vælger. Men nu tager jeg den, der ligner de betegnelser, vi bruger mest. M, x plus b. Vi plejer at bruge a, x plus b, men nu er det m i stedet for a. Så skal jeg lige udfylde, hvad er min x-værdi her? Og det er jo tiden, altså timer. Og y-værdien, det er alkoholpromillen. Og så spørger den, hvor skal jeg gemme funktionen henne? Og jeg vil gerne have den gemt i f. Fordi det var jo det, jeg havde kaldt min funktion her. Og så skal jeg lige hernede og se, hvor bliver resultaterne vist. De bliver vist i kolonne C. Eller fra kolonne C. Det er fint. Sådan. Og så kan jeg se her i kolonne C og D, der er der så kommet noget frem her. Lad os lige kigge på det. Der står lidt her, det er lineær regression. M gange x plus b. M er minus 0,16. Det passer fint med det, vi så før. Og b er 2,09. Det passer også med det, vi så før. Og hvis jeg går herover i noteapplikationen og indsætter et matematikfelt og skriver f af x, så læg mærke til, at f'et bliver skrevet med fed typografi. Og det er fordi, vi kender den godt. Jeg har jo bedt om at få gemt regressionsligningen i f.
Så nu trykker jeg Enter, og så får jeg simpelthen regneforskriften frem. Så kan jeg lige højreklikke og skrive lidt pænere med et lighedstegn der. Sådan. Så har jeg min regressionsligning her, og den ser jo fuldstændig ud som den, vi så før. Der er bare byttet om på de to led. Det er jo ligegyldigt, om man skriver 2,09 minus 0,16x, eller om man skriver minus 0,16x plus 2,09. Men der er også lige nogle andre ting, man kan kigge her. Der er f.eks. den, der hedder R i anden. Det kalder vi forklaringsgraden. Og hvis R i anden værdien er tæt på 1, og det er den jo her, så er det et udtryk for, at punkterne ligger tæt på den bedste rette linje. Så det er altså en god beskrivelse af tallene af data. Og så kan vi lave nogle... Vi kan lave nogle forudsigelser. Vi kan bruge modellen, for eksempel. Hvis nu vi gerne vil vide, hvor stor mandens promille er efter 10 timer, jamen så kan vi jo regne ud, hvad er f af 10. Så den er sådan lige omkring en halv. Vi kan også prøve at besvare et andet spørgsmål. For eksempel, hvad vi gerne vil vide, hvornår promillen er nede på 0. Jamen, det svarer jo til at løse ligningen f af x lige med 0. Det kan vi jo også gøre, indsætte et matematikfelt. Og så løse ligningen f af x lige med 0 med hensyn til x. Så kan vi se, at det må være efter godt 13 timer, så kommer promillen ned på 0. Ja, så det var lidt om, hvordan man kan bruge det her regressionsværktøj i TI Inspire.